Det sidste tag, vi kigger på i den her omgang i HTML, det er et tabel tag, hvor man kan opbygge ting i kolonner og rækker, ligesom i Excel faktisk, og sætte, hvad det hedder, kanter på, eller borders på, hvis det er det, man vil. Og når man skal starte en tabel, jamen, så skal man overraskende nok starte med et tag, som hedder table. Og man starter med åbne tagget her, hvor jeg har markeret med blåt, hvor man har større eller mindre end udenom ordet table, og så lukker man det igen, hvor man har skråstregen foran ordet table. Og ind imellem de her to tags, der har man så alt, hvad ens tabel skal indeholde. Og der er sådan to grundlæggende tags i vores tabel, som vi skal have med. Den ene, det er et, der hedder t-head, hvor det ligesom er hovedet i vores tabel. Og det næste er det, der hedder t-body, som er ligesom er kroppen i vores tabel. Og det er lidt ligesom vores HTML-side her, hvor vi sad og arbejdede på oppe i toppen. Der har vi head heroppe i linje 3, starter linje 3 og slutter linje 6, som ligesom er headeren, altså hovedet på vores side, hvor der er nogle praktiske oplysninger. Og så har vi body, som starter på linje 7 og slutter hernede på linje 36. Og det er ligesom kroppen på hele vores hjemmeside, den indeholder alt, hvad vores hjemmeside skal indeholde. Og det samme med tabellen oppe i t-head, det er ligesom overskrifterne, vi skal bruge til vores tabel. Og så nede i t-body har vi ligesom alt fyldet i vores tabel, ligesom et Excel-ark, hvor man kan have lige så mange rækker, man vil, med alle mulige oplysninger. Og vi skal starte med at lave vores overskrift, vores første række i vores tabel. Og når man skal lave en ny række i sin tabel, så starter man med et tag, der hedder TR, altså table row. Og så laver man en ny række i ens tabel. Og inde i den her table row skal man så definere, hvor mange kolonner man skal have i sin tabel. Og det gør man så heroppe i head ved at lave et tag, der hedder TH for table head. Og det skal jeg jo selvfølgelig lukke igen. Og herinde så kan jeg jo så lave en overskrift. Så det kunne fx være et navn, man skulle have her. Og nu kan jeg se herude, hvis vi lige bladrer ned, så kom den første overskrift herover i højre side. Hvis jeg gerne vil have flere overskrifter i min tabel, så laver jeg jo selvfølgelig lige så mange TH, altså table head tags, som jeg har brug for. Det kunne for eksempel være, at det var en adresseliste, jeg er ved at lave her. Og så vil jeg måske også gerne have et postnummer. Det skal jeg have herinde. Så kan I se, så kommer de her til at stå øverst med fed skrift i min nylig fine tabel her. Når jeg har fundet de overskrifter, jeg gerne vil have i min table head, så bevæger jeg mig ned i table body. Og her skal jeg så have defineret hver enkelt person på den her adresseliste. Jeg skal have fyldt noget indhold på under navn, adresse og postnummer. Og igen starter jeg med at lave sådan en table row, for ligesom at sige, at jeg skal have en ny række i min tabel, i mit Excel-ark. Og inde i den her række skal jeg jo så have lavet en person. Og det gør jeg ved hjælp af TD-tag. TD står for table data, så den data, jeg har i min tabel, som jeg skal bruge af fyld til min tabel her. Og hvis jeg nu skriver et navn, der kan vi skrive Søren her. Og igen, kan vi lige se, hvis vi scroller ned, nu kom navnet på herovre. Hvis jeg kalder ham Hansen også, så bliver udvidet tabellen sig, så der er plads til navnet. Søren Hansen, han skal selvfølgelig også have en adresse, så jeg laver et nyt TD-tag, så jeg får et felt nede under adressefeltet. Og den skal selvfølgelig også lukkes igen. Søren Hansen, han bor på Violvej nummer 4. Og vi skal selvfølgelig også have et felt til hans postnummer. Så det skriver vi så her. Og han bor i postnummer 3630. Yes, pris. Sådan. Så nu har jeg fået puttet noget fyld i min tabel herovre. Jeg vil lige have det i midten. Jeg kan se, vi har overskrifterne heroppe, som er de her TH'er, table head felter, og de er
bygget ind i den her table row, der har startet den første række. Og nede i min body på tabellen, der har jeg den næste række, som jo så er fyldt i min tabel. Og hvis jeg vil have flere mennesker i min tabel, så går jeg selvfølgelig bare ned under den her table row, jeg har oprettet med Søren Hansen. Så laver jeg en ny række, og inde i den her række, der putter jeg så en ny person ind. Og det kan jeg jo så selvfølgelig gøre lige så mange gange, som jeg har lyst til. Og det her, det kunne så være Vibeke Madsen, som kommer til at bo et eller andet sted. Hun bor på Fuglevinget 25. Og hun skal også have et postnummer. En god ting, nu gjorde jeg det ikke lige her før, men en rigtig god ting, det er at huske at lukke tagget, inden man begynder at skrive noget ind i det. For ellers så glemmer man ofte at få dem lukket igen. Så altid lav åbne tagget, og så lukke tagget bagefter, og så fylder man indhold i. Fordi så husker man altid at få lukket sine tags. Så Vibeke Madsen, hun bor jo så i 4050 og Skiby. Og nu har jeg så to personer på min liste, og jeg kan jo så fortsætte i en uendelighed her. Og putte en ny TR ind her. Og jeg trykker enter, fordi så får jeg plads til indholdet her. Jeg kan lave en ny table data til en person mere, og det kan så være Morten Sørensen. Og Morten, han bor, jeg husker at lukke, Morten, han bor på Jagtvej nummer 64. Og det er så et postnummer 3600. Sådan, så nu har jeg tre personer i min tabel. Og det er en måde, at man kan lave en tabel på. Altså det her med, at man har tagget table. Skal vi se, om vi kan få det hele til at være der. Det kan vi næsten ikke. Table her, der starter på linje 31, og det slutter her på linje 56, der ligesom omkranser hele vores tabel. Alt, hvad der er indhold i vores tabel, skal være inde imellem de her to tags. Så har vi head-tagget, t-head, som ligesom laver overskrifterne. Den går fra linje 32 og lukker på linje 38. Og her har vi lavet en table row, en række, som definerer, at nu starter vi en række, og inde i den har vi så defineret, hvor mange kolonner skal der være i vores række ved hjælp af det her TH-tag, som definerer de her overskrifter. Og man kan se, at de adskiller sig også ved, at de bliver fed hernede, så man kan se det ligesom med overskrifterne. Og så har vi nede i T-body, som starter på linje 39 og slutter på linje 55, der har vi alt indholdet fyldet i vores tabel. Vi har TR, table row her, der starter og slutter, hver enkelt person starter og slutter og starter og slutter igen her. Og så har vi tre table data til at fylde de her tre kolonner, vi har bestemt, der skal være ud med informationer om de forskellige personer. Og det er måden, man kan lave en tabel med noget information i. Det kunne også være en tabel med opskrifter eller videofilm eller hvad det nu kunne være, sangtekster og kunstnere, hvad man nu havde lyst til. Og man kan lave lige så mange rækker, man har lyst til. Man kan lave lige så mange kolonner, man har lyst til. Det er bare et spørgsmål om, at man oppe i table head får puttet nogle flere TH'er på efter, så kommer der nogle flere kolonner i ens tabel. Og hernede, hvis man vil have mere end tre personer på, jamen, så laver man bare en ny table row og putter en ny person på, så kan man have lige så mange personer, man vil have i den her tabel.